Hvedekorn 1980, nummer 3. Der er 6 digte af undertegnede. Vi tager nummer 4. Ikke en lyd må slå til noget nu. Ingen fugl og intet skygget græs. Alting stille. Træet står af sig selv. Alting mellem åndedrættet og de berørende fingre. Omgivelsernes fugtige hænde. Blad falder. Afstand og død. Om hver eneste ting er der noget. En sætning, der indeholder ordet problematik. Og en sætning, der aldrig vil blive til. Fordi det bare er der, og fordi det er nok. Skyernes evolution lukker skridtene og standser ansigtet, fordi det bare er der, og fordi det er nok. Ikke vide noget, være, gren vipper, ikke forklare nogen noget, blad falder. Vinden lægger sig over stenen uden lyd, blot gennem nogle knuste dråber, blikket, som er af sig selv over jorden, tværs hen over en grålig længde og videre udad mod opløsning, evolution, molekyle bevæger sig, åndedrættet fra kroppen til luften, proces. Ved bare én tvivl om i live, i døde, død. Det bevæger sig, ingen spørgsmål, regn ned over kroppen, liv. Ser vandet nu, der er sit andet eget vand, hører ingenting uden den værende stilhed, ser græs nu, skygget og belyst, glider øjnene. Erkende plus og minus, månen drejer sig om sin akse, afstand og liv, blad falder. Nummer 6. Når efteråret kommer og kærligheden brænder ud imellem fingrene på en, og luften er køligt grå i sit tørre skelet, og blodet bliver farveløst, og blandes op i vandet, og bevæger sig som søvn i det helt stille åre. Dør sort, dør blåt, dør rødt, dør grønt, dør gult, dør violet, dør hvidt, indhold og form. Når det bliver tilfældigt, om jeg står her eller længere derovre og tilskriver de ydre omstændigheder alt, i det jeg sætter stedet højere end den periodesne, der blafrer billedet. Når det dør omkring et græsstrå, dør græsstrået. Og det er ingen skyld, for det andet døde er uskyldigt, og det andet igen uskyldigt. Stenen, som kastes nu og rammer vandoverfladen, sætter så mange ringe i gang, at kasteren slet ikke kan følge med. Ydre omstændigheder starter altid et sted. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ringe løber. 9 viskes ud her. Til sidst er efterår. Vandet blankt og uigennemsigtigt. Form og indhold. Historie som bestanddel i erfaringskernen. Lever sort, lever blåt, lever rødt, lever grønt, lever gult, lever violet, lever hvidt, indholder form under forandrede omstændigheder. Når en anden, for hvem jeg er en anden, går forbi mig, er hvert sekund lige så nærværende som de næste et andet sted, hvor den anden tænker på, at hun kan dø når som helst, og hun tænker på, at ingen så vil kunne føre en samtale med hende. Men efter døden vil kroppen fortsat eksistere igennem noget andet, ikke sig selv, men noget andet, noget nyt, form, indhold. Lyset, grenene, sorte net, blodet, vandet tilbagetrukket, en enkelt dråbe falder og falder igen. Nummer 5. I det sekund en fugl
trækker et sekund over himlen, blafrer det græsstrå, som står her i det sekund. Det regner ikke, sneer ikke, ingen sover, ingen vågner, ingen begynder eller afslutter noget, sort linje, jord. Som dette, der er investeret i en stilhed. Det dør ikke, lever ikke, intet forkert bliver sagt, intet rigtigt. Men fingrene i det, de trykker på jorden, trykker på vandet, trykker på luften og mærker modstanden og ikke modstanden. I det sekund, en sten rammer et sekund i vandet, er det stedet, hvor verden begynder. Og i det øjeblik er der intet derovre, ingen tanker, det sneer ikke, regner ikke, alt er i det sekund. Nu står græsstrået stille, nu er verden, at græsstrået står stille, og ikke at nogen dør et andet sted, og at nogle mennesker bliver tilbage, grå linje jord. Verden er ikke i livet, der ligger og rådner sort mod jorden, som er jorden et andet sted. Verden er ikke i den gren, der vipper gennem stanken, og heller ikke i skyggen, der tungt vugger hen over jorden. Verden er ikke i det pulveriserede foster, der blæser fra en eller andens fingre ud i blæsten. Fordi jeg står her, og ved min koncentration er et sekund sammen med den fugl, som trækker over himlen, og det græsstrå, som blafrer igen i dette sekund. Stedet, hvor verden begynder, er dette sted, dette billede.